Det der nøglen til Mathildes stald. Yes, nu bliver vi endelig rigtig kakaokøer. En for alle og to for ko. Ja, det højeste en ko kan nå er at komme i stald hos Mathilde og lave den ægte danske kakaomælk. Hey, din ko! Jamen, jeg kan jo ikke gå for det. Ifølge kortet skulle vi snart være lige under Mathildes stald. Vi snyder os ind og bliver rigtige kakaokøer. Aha, der er en let. En for alle og to for ko. Ja, det højeste en ko kan nå er at komme i stald hos Mathilde og lave den ægte danske kakaomælk. Er du nu helt sikker på, at det er det rigtige kort, vi har brugt? Ja, selvfølgelig. Jeg har selv tegnet det. Og husk nu, kun til pilen. Ja, og så lander du lige i Mathildes stald. En for alle og to for ko. Det højeste en ko kan nå er at komme i stald hos Mathilde og lave den ægte danske kakaomælk. Hey, din ko. Jeg